Hvordan har det været sådan at se tilbage på det hele? Det har været skønt. Altså, nu har vi lige fået tilsendt billeder dernede fra, som de har taget i løbet af tiden, TV3 og sådan noget. Og det er, altså, når man sidder og ser de her billeder, man savner det var helvedes til. Altså, det gør man virkelig. Men altså, de bedste oplevelser, det er helt klart venskaberne og den personlige udvikling, jeg også føler, jeg har fået. Bestemt. Hvad føler du, der er sket med dig personligt? Jamen altså, de caster jo 10 forskellige personligheder. Der er 10 forskellige personligheder inde på det hotel hele tiden. Og normalvis så vil jeg være sammen med personer, jeg kender. Som jeg er noget til fælles med. Og måske er jeg noget til fælles med de her personer, der bliver castet, men altså, vi lærer meget fra hinanden, og vi lærer meget at omgå os med andre mennesker. Så det har helt klart været en personlig udvikling, og jeg har sat mig meget ind i andre steder, man har lært rigtig meget. Så en som Simone, hun har lært mig rigtig meget om overbærenhed og medmenneskelighed. Hun er simpelthen det sødeste menneske, jeg nogensinde har mødt. Så du har virkelig fået noget venskaber for livet? Ja, virkelig, det synes jeg. Det synes jeg virkelig bestemt. Det var godt. Og hvad så, altså i forhold til, at du blev gift og alt det her til at starte med. Hvordan er det at se tilbage på? Altså er det noget, man tænker, det var sgu fedt, vi gjorde det, eller er det sådan, det var lidt ærgerligt, eller hvordan har man det med det? Jeg er så glad for den oplevelse at blive gift. Altså det er simpelthen en af de skønneste oplevelser. Jeg er så glad for, at jeg fik muligheden. Altså, jeg vil aldrig gå derind og sige nej igen. Aldrig nogensinde. Det var så smukt. Er der noget, altså, så når du ser tilbage på det, er noget, du fortryder, der skete derinde, eller er det hele sådan, det har man meget godt med? Altså man kan selvfølgelig sige, at man kan fortryde det ene og det andet, sådan der. Men altså, man kan jo ikke ændre på fortiden. Så man må bare ligesom tage det med som en oplevelse, og så lære det. Jeg har en rigtig støttende familie og nogle rigtig støttende venner. Og jeg får alt det positive energi ud fra dem, som jeg overhovedet kan bruge, og det er de rigtig gode til at give mig. Hvordan har det været sådan opmærksomheden for offentligheden? Altså hjemme i Aarhus har der været, hvor du er flyttet hen, har der været mange sådan positive eller negative, eller hvordan har folk reageret på det? Det har været meget positivt, rigtig meget positivt. Altså folk de er primært rigtig, rigtig søde, men jeg har jo aldrig nogensinde, jeg kommer low-key fra Samsø af, jeg har aldrig nogensinde jagtet den her fame, altså. Og det er egentlig heller ikke noget, jeg kunne tænke mig sådan at dyrke på nogen måde. Men jeg tager det med et smil, og folk de må selvfølgelig komme og få et billede, og de må selvfølgelig komme og få en snak, altså. Fordi altså, selvfølgelig har jeg tid til folk, der synes, jeg er sød, og jeg synes også, de er søde, så ja, man får rigtig meget godt ud af det også på den måde. Kunne du finde på at melde dig til et reality-program igen? Altså nu har jeg set, at det er Danmarks modigste. Det synes jeg er fucking fedt. Jeg havde helt klart meldt mig til det, hvis det var, jeg vidste, det fandtes. Men jeg er sådan en, jeg søger grænser. Det kan man også se med, at jeg bliver gift og sådan noget. Jeg søger hele tiden at bryde mine egne grænser. Så sådan noget, det kunne jeg godt finde på at stille op i, men jeg tror lige, jeg tager en pause fra skærmen her. Så nu bliver det bare rart at bare være dig selv? Og... Ja, altså jeg er lige kommet ind i det her job her, eller det kommer jeg i marts, men så har jeg sådan lært lige personalet at kende, og mine kollegaer og alt sådan noget. Så hygger jeg lige og husker lige at se mine gamle venner og sådan noget. Og hvordan har dine nye kollegaer taget det med, at du har været med i Paradise Hotel? Jamen, det er super cool med det. Vi snakker om det, hvis jeg har lyst til at snakke om det, og hvis jeg ikke gider at snakke om det, så respekterer de det. Så de er simpelthen så søde. Altså, der er ikke en finger at sætte på dem. Tak skal du have, og du må have en god aften. I lige måde.